Så. Optager den. Så kan I bare være fint. Okay. Hej, velkommen til Jelly Beans Challenge. Der skal vi så have Jelly Beans. Med en række fulde Jelly Beans. Ja, lad være med at gentage. Og vi skal smage den første. Det her, det er det her. Husk, I skal tage højt og tydeligt, så man kan høre det. Okay, Og det her, det er vandmelon. Den skal prøve at smage. Ja, jeg har haft sådan en bøtte før, men 3, 2, 1. Kunne vi ikke lige have brækko? Nej, det var... Vi skal lige have sådan noget brækko. Kan vi være smærende? Hvor er det normalt? Nej, jeg kan godt holde til dem. Mm. Mm. Er det lige må... Mm. Oh. Ja, hvad med hvor det er? Hej. Velkommen. Så, der er den der. Kim, hvorfor har jeg fået... Nej, det er min der. Det er fordi, jeg kunne finde andre med saftige pære. Så var jeg nødt til at få den. Her. Og den, nej, Emil. Den her, det er kiwi eller agurk. Og jeg håber, jeg kan få kiwi. Jeg håber, det er klart. 3, 2, 1. Nej, jeg har faktisk 3 point nu, og du har 2 point. Åh, det er godt, det her.
Kan vi ikke lave lammer, lammer, lusse? Nej, lammer, lammer, puppi. Lammer, lammer, lusse. Det er din. Det er din. Ja. Så. Så har vi blandt forskellige. Det her det er til dig, Mads. Og det her det er til dig. Det er blandt. Jeg kunne finde sådan en lusse pære til jer alle. Hvis I ved, hvad den her den er, spiser vi. 3, 2, 1, nu. Hvad fanden er det? Og det er brugt til mig. Straffen, den er, hvis du spiser en chili, det er straffen. Ja, I har den stærke, men det er top. Hvad er det her? Er det mango? Vi har også blandet med de der to med paper. Ja. Og den her. Det er min gamle makker, ja. Ja, hold. Så har du. Hjælpens klar. Her. Åh, du var en så dum, mor. Kiwi. Du kan ikke det. Klar være. Det var min. Det var min. Ja, det her, det er. Blåbær. Blueberry, blåbær. 3, 2, 1. Men nu har du glemt at se, hvad der var mere. Det er lige meget. Det er fandme sæbe. Vi er brødre. Hey, det der, det er min. Må jeg ikke lige få den tilbage, når man skal være 7 år, 8 år, før man må spille det? Og jeg er snart 8 år, jeg går snart i første klasse. Nej, man skal... Må jeg ikke lige få den tilbage, det er min? Det må du gerne. Hallo. Nej, Kimi. Må vi ikke lige bruge den til noget? Jo. Og... Hvor vi skal lave den igen. Ja. Okay. Vi skal lave en film til, fordi det er et slags Kimi, du kan jo ikke gå på. Jeg kender. Gå på. Det her, det er nogle jelly beans. Ja, det her, det er luftende, så... Ej, mor, det er jo fræk, hvordan vi har prækket op. Ja. Ja. Og så laver en ny rundt. Ny rundpesten. Så. Kimi, var det ikke din? Jo. Nu har jeg lige se. Vi skal lige have noget bind for øjnene. Vi skal have bind. Eller noget tæppe. Hvem er det, der vil starte? Nej. Med at få en tæppe. Jeg vil gerne. Hvad er det her? Det kan vi tage på. Nej. Det gør jeg det. Her. Er du klar, Max? Ja. Nå, hvor skal jeg sætte? Jeg skal nok holde det. Nej. Nå, hvor skal jeg sætte? Bare der. Ja, du kigger, så bliver jeg kræft.
Så bliver jeg så sur. Hvad med bunden? Hvad med bunden? Hvad med bunden? Han skal spise. Nå. Bare sådan her. Prøv at se her. Prøv at se. Øj! Så lige det her rækker lige fuck. Det må man ikke. Nora. Jeg kommer. Jeg skal kaste ham. Hej. Hej. Åh, det er ulækkert. Åh, fuck, det er ulækkert. Åh.